God dag og velkommen til Europa Universalis 4. Jeg er The Punishable, og vi er ved at besætte Persien med Ming. Samtidig er vi er det lidt spændende at se, hvad der kommer til at foregå hernede. Så vi skal have tiden til at gå en lille smule langsommere. Jeg er ikke helt klar over... Nå, vi kan faktisk godt finde, at vi kan claim på Bukhara her nu. Vi har claim her. Har vi claim på Altin? Det har vi ikke. Forestil mig, at vi skal have claim over her. What? Moskovny har claim der. Det må da snart udløbe. 58, ja. Det er det mange år siden, de var i nærheden af at være her. Så. Ja, Basquiat. Kør meget godt. Gør der? Hvad gør der? Gør der for dig, mand? Vi skal videre i teksten. Når vi har indtaget den her, så rykker vi over. Så det vil sige, at vi tager alt det bagved her. Og så prøver vi at komme over og få ro. Det tror jeg er planen. Nå, nu skal der i hvert fald noget her. Der er ikke nogen, der er på vej hernede. Det håber jeg ikke. Nej. De er til gengæld på vej til Sirhind. Og vi er fuldt op på manpower, så der er ikke... Der er ikke noget ballade med noget. Han er på vej til Durabar. Vi er stadigvæk... Så her. De er level 11. Jeg er level 12. Betyder, at jeg har en max combat width på 27. Det må de også have. 27. Det vil sige, at jeg skal have 27 forreste her. Hvilket vil sige... Hvis han er på vej her, 27... jeg skal have 11 ned. Plus alle kanoner, men der er ikke flere kanoner at give af. Jeg skal se, om er det... Det er alt sammen. Jo, nå. Jeg blev enig med mig selv om, hvor meget var det? Castle. 11. Ikke? Jo. Jo, det var 11. 1, 2. Det var skidt. Vi kan som sådan godt sætte det her ind også. 11. Godt. Vi smider dem her ind, hvis der er. Så må kavaleristerne også slås på lige fod. Kan ikke rigtig huske, hvor meget de kan. Ja, de kan. Lidt i firefacen. De kan meget mere i chok. Måske ikke helt tåbeligt. Vi kan, de kan kun have to bagved. Så det er sådan set meget godt. Vi er meget klar til, når de kommer til Doban, de har bare tænkt sig at stille sig der. Det gør heller ikke så meget. Det betyder, at vi kan... vi er højst sandsynligt for fat i ham før. Ming. What? Stoppede vi? Bare med Moskvam, det gjorde vi måske. Vi har også pænt mange, så det er okay. Hvad er det, der kommer rettende her? Det er et fær. Godt. Tvær. Jeg kan ikke give jer nogen ting, har jeg det. Ja, kom bare her. Rundt besiege ting, det er fint. Er der nogen af dem her, der er... utilfredse over noget, så det kan de bare få tæsk. Okay, de går herned for at gå tilbage igen. Hvad er det, der er blevet indtaget her? Det er mig? Nej! Kan jeg vide, hvem det er, der har gjort det? Om det er Kukar eller... Hvem det er? Ingen ved det. Alle taler om det. Nogen gør måske. Chakotay, vi har også Persien, der render rundt heroppe nu. Må jeg skulle lige styre sig.
stort set ingen tropper. Det er 26 der, som er på vej til at tage Kent det her år. Det er okay. Det kan jeg sagtens leve med. Så også prøver jeg, om jeg ikke skal gå ind med det hele her. Alt. Og dem der. Og så sige... nu giver vi... giver vi Delhi en lærerstreg. Hvorfor skal det tage længere tid for den, som rent faktisk har kavaleri? Alt på nær ham her. Dem der. De vil gerne ned og hilse på Delhi hernede. Der kommer Chakatai også gående. Nice. De er på vej til... Chaju, det er hernede. Ja. Det er fint, ja. Det må de da gerne. Styrt. Multan. Hvor er Multan henne? Det er derovre. Det er fint. Det er langt væk fra mig, så det er godt nok. Nu er vi ved at tage noget her, som egentlig ikke rigtig gælder noget. Fordi den rører tilbage i de andre tænder alligevel. Lige med et øjeblik. De får ikke hjælp fra nogen. De slår nogle gode slag, kunne jeg se her. Bedre end mig i hvert fald. Nu er de på vej ind. Men her, Persien her. Vi når at vinde over Delhi. Og så kommer den persiske her lige bagefter. Kan vi nå lige at consolidate? Det ville da være perfekt. 21. 31, vi har kun 27, så det passer fint. Eller, det gør det ikke, det passer nogenlunde. 10. oktober. Det er fint. Hvad ved de? De kommer ikke engang med en... Nå, det er fordi de andre kommer her bagefter. Det vil sige, det kommer ikke engang med en sag, der står her. 13. Der går lidt tid. Kommer de så også med deres reinforcements. Vi kommer så også med vores. Hvem vil de slås med? Ja, de slås med Karm. Har vi ikke den bedste leader der? Eller har vi ingen leader? Kommer leaderen her? Håber jeg film ikke. Nej, vi har en leader. Godt. Farvel med jer. Shift control date. tilbage til bordet herop. Godt. Væk med dem. Væk med dig, og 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 dig. Og dig. Så er det væk med dig, og dig, og dig, og dig. Godt. Men det skal ikke være Wang Gi Hu her. Det skal være ham her. Ham skal vi have tilbage herop. Og når de her så er på plads hernede, så skal vi... Skal vi lige se noget. Er vi... Vi har slås med noget heroppe, nej. Det er vi ikke. Karakum. Hvor styrt mange kan der stå der? 21. Okay. Det er godt nok. Så det også gerne gå tilbage her.
Charge. Discipline. Ja, i 10 år. Det tror jeg bare lige, vi tager med. Det kan jeg som sådan godt bruge til noget. Sådan der. Når vi så har taget dem her, så som sagt, så går vi over mod Roh herovre. Jeg er lidt, jeg er ikke så bange for ikke at vinde de her matchups. Så skal se, har jeg råd til her manpower 18.000. Okay. Og 5.000, ser vi. 5.000 stoffer. Og heroppe også 5.000. Godt. Kunne det godt være, jeg gerne ville af med, med noget af det her skrald her. Jeg ved godt, det er sådan lidt for beforehand, men ja. Så var jeg ikke langt bange tilbage. Kashmir er faldet. Perfekt. På vej derovre, der snupper vi lige dem der. Ja. Vi tager bare hele bunken her. Og så kan ham der og ham der, når jeg zoomer ind her, så er det sådan lidt bjergrigt det her. Det kan lige gå herhen. Det får vi lov til at gå herhen, og det gør det her. De klemmer nok ikke noget derover. Det ville være meget underligt. Kolymka, det er den der. Nå, den klemmer de. Spændende. Hvad de tror, de får ud af det. Occupied by Timurids. Tænker, vi kan arbejde lidt sammen med Timurids her, og så prøve at tage noget af det her tilbage. Men Kashmir var sådan set en ret vigtig brik i det her. Nu vi har fået Kashmir. Så er et fort. Der er noget, så er der noget at bygge på. Kommer det over. Karakom. Godt. Ja, lad os bare gå hen og stå for. Du kan stå der. Du kan gå til Kiva. Du kan gå derned. Det er fint med mig. Bum bum. Hvornår vi skal slås med dem igen. Der er noget wasteland her, det er sgu meget godt. Hovsa.
Diva. Det var også sådan super. Der er nogle af dem her, nogle af de her liter, som ikke bliver brugt. Kan vi så godt, de er sat til at blive brugt her. Vi skal til at slås nu. Det er da tydeligt. Sat til på, at vi godt kan få lov til at gå hernede. Det kan vi godt. Vi skal have 27.000. De var vej til Gajni. Lad os bare... Oh, whoops, ikke dig. Ah! Altid det samme med det. Ja. Lad os bare sende hele den her herhen. Den får nok ikke lov til at komme tilbage. Jeg tænker over det. Lad os bare bruge dem her, for dem vil jeg alligevel gerne af med. Så 8-3, er det nok? 8-3, det er 11. 11 oven i de 12. Det er 23, det er ikke nok. Nej. Så skal vi have 4 mere. Godt. Så I går herned. Jeg sender ikke flere med, fordi lige pludselig så har vi nogle problemer. Gashni, det er væk fra det her, så vidt jeg orienterer. Godt. I stedet for at stå og lave ingenting her, kunne du så ikke lige indtage det der i stedet for kamp? Det kunne være cool. Jeg ved ikke, om det fungerer sådan som det, jeg prøver på her, men Gashni, det er det i hvert fald. Ups! Jeg har heller ikke øje. Jeg er ret heldig, at jeg lige kiggede. Ja, jeg er nødt til at sende alt ind. Når du engang er fremme, så... Men kippa! Det er ikke Flores nu. Det er den her. Banjar. Så er det en hernede. Der er forskel på at være kolonist herover i den nye verden, og så skulle slås her i Persien. Dumme svin. 14. april. Det når jeg sgu nok ikke. Godt så. 14. Der er vi fremme. Nej, der er vi fremme. Nej. Skulle vi ikke være fremme nu? Nej, 20. Det når vi ikke. Det nåede vi. Skulle lige nøjagtigt. Infantry compatibility. Kanon. På baltestanden. Okay. Det der her. Badakhshan-Shanstan. Her er også en del af vores piano. Godt. Men Timurids har lidt at slås med her, synes jeg. Bare få samlet vores her herover, fordi at... Så er vi med at skulle slås endnu mere med dem her. Diet help. Det er fint nok. Alt er godt her. Ja. Slet ikke brug for noget.
skulle lige være kigget lidt på det her over. Han går det med vores trade. Efterhånden sender vi noget videre her. Vi har mere trade power end, end Japan. Jeg kan vide, om vi stadigvæk er den... det er... Hov. Der, der, der. Global trade. Beijing is the highest value trade node in the world. Og så vidt jeg husker, så findes der ikke andre lande, som har noget inden for mit her. Det tætteste, det er Kortin og Korea. Korea er faktisk tættest på, ja. Det vil sige, at den kommer til at komme i den her trade note. Det passer mig fint, at den starter her. Og jeg har ikke noget super hipt krav om, at det skal gå mega stærkt. Med at de får udvidet, han har sagt. Og så er Delhi hernede. Men Kashni. Det er fint nok. Ved hvad, lad os bare lige gøre sådan her. Okay. Ved hvad, det bliver bare stående, hvor de står. Det betyder også, at vi ikke kan komme dem til undsætning. Den her her, den er på vej sydpå. Godt. Fint, så behøver vi heller ikke sådan strengt taget at komme dem til undsætning. Dem der, de bliver tilbage sammen med Johnny her. Der og der, der, der og der. Godt. Okay, det kan vi så ikke. Der er noget, et eller andet hernede, som... Det der er til gengæld rigtig fint tvær. Det får du, det der bonuspoint for. Nå, Persia. Ej, det var godt nok ærgerligt. Lige stillet den her der. Det var godt nok sådan. Vi skal ned og have, noget, have dem hernede, fordi det er dem, vi har claims på. Men det er sådan set, to af dem er sådan set, hvad hedder det? Er der fort på. Cool. Prøv at gå bare tilbage, når det er. Vi behøver ikke lige at provokere her. Jeg ved da, jeg går den vej rundt der. Det er fint. Det er helt fint. Sådan bang, røg ned her, yderligere. Grand New World Charter, ja. Det vil jeg stadig igen. Jeg kan call diet, men det kommer jo ikke op på. Conquistador. Influence, det er der også kommer op, men altså, det går nok. 54, 56 allerede. Der er en general ting, der røger ned. Så, det går nok. Alt er fint, alt er godt. Og for Finland her. Finland og Silvan, lad os se. De har været 12-14. Det skal vi selvfølgelig også have. De her, de har 23. Vi går bare all in her. Noget kan vi godt lade blive tilbage her.
7. Så skal der være 4 på hver side. Det betyder, at vi kan godt fjerne ham. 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 Vi skal have været 27 plus 4, det giver 31. Der er 31 der, ikke? 27 plus de 4. Jo, det er der. Bow, pow. Han er den bedste, vi har. Vi har faktisk ham her. Måske vi skulle bruge ham. Karakum. Det er fint med mig. Slås vi med noget hernede? Nej, ikke endnu. Karm blev i hvert fald smidt væk. Og de er på vej til Gershwald, eller hvad det hedder her. Det gør det sgu nok ikke, når det er over i Indien. Men noget, der minder om. Malva er der, har gode problemer her også. Kan jeg... Who is a former subject of the defender, established tributary. Naha, de er simpelthen ikke tilbudt mere. Det er da mærkeligt. Sådan. Persien får nogle læsterlige hook. Det passer mig fint. Nå, men vi når ikke mere i den her omgang. I skal have tak, fordi I gad at kigge med. Smid et like, hvis I synes, om det går lavere. Og subscribe kanalen, hvis I vil vide, næste gang der kommer et nyt afsnit. Tak for nu. Hej.